Hej og velkommen tilbage. I dag skal vi læse sidste kapitel i bogen om Hein Hannibal. Gav vide, hvordan den slutter. Det er altså ret spændende. Men først så vil jeg altså lige ned til at spørge. Kan I huske i går, der var der et spørgsmål om, hvem du ville give en kæmpe krammer? Fik I givet nogle store kram derude? Åh, det er dejligt at høre. Det er altså godt at få nogle kram. Nå, vi skal til at læse videre her. Kan I huske, hvad der er sket indtil videre? Det her er jo bogen om Hein Hannibal, som er meget ensom, fordi han ikke har nogen venner. Og den eneste grund til, at han ikke har nogen venner, er fordi han er en haj, og andre tror, han er farlig. Men en dag møder han jo heldigvis den her glade hval Walter, som gerne vil være hans ven. Og sammen prøver de to nye venner at finde ud af, hvordan Hannibal kan få endnu flere venner. Og i starten så tror de jo, at Hannibal måske bare skal vise, at han er god til noget. Men det viser sig ikke rigtigt at være den måde, man skal løse problemet på. Så i stedet så svømmer de to venner videre, og det viser sig, at Hannibal hjælper en lille lyserød hval. Og nu skal vi altså høre, hvad det hele ender med. Er I klar? Så går vi i gang. Uha. Hannibal kiggede lidt nervøst på den lyserøde hval. Men så tog han mod til sig og spurgte forsigtigt. Vil du være min ven? Det ville hvalen rigtig gerne. Jeg hedder Vera, sagde hun med et smil. Der kan du bare se, udbrød Walter begejstret. Jeg sagde jo, at du nok skulle få nogle nye venner. Nu fandt vi også ud af, hvad du er rigtig god til. Du er jo rigtig god til at hjælpe andre, sagde Walter glad. Og noget af det bedste ved at have en god ven, er at man kan hjælpe hinanden. Det var helt rigtigt. Hvis bare Hannibal fik lov, så ville han jo rigtig gerne hjælpe andre. Hannibal var helt lettet. Han behøvede nemlig ikke anstrenge sig for at være god til noget. Selvom han var en haj, så skulle han bare være sig selv. Min hjælp kan I altid regne med, sagde Hannibal stolt. Hannibal havde aldrig været mere glad. Resten af dagen legede de tre nye venner sammen. Og så er der et spørgsmål her. Hvad er det bedste ved at have en ven? Hvad er det bedste ved at have en ven? Det ved jeg nemlig godt, du synes, Hannibal. Det bedste er at have en at hjælpe, ikke? Og måske også en at snakke med og en at lege med. Lige præcis. Skal vi lige skynde os at læse den sidste side? Hov, så er Hannibal på vej i seng. Da Hannibal lagde sig til at sove den aften, faldt han i søvn med et stort smil. Aldrig før havde han følt sig så godt tilpas. Tænk, at det føles så godt at have venner. Han var ikke længere ensom, og den triste følelse i maven var helt væk. Glad drømte Hannibal nu om den dejligste dag, han nogensinde havde haft. Og så står der her. Plask, bøvs, prut. Historien, den er slut. Og så har vi altså lige et sidste spørgsmål, som er rigtig godt også. Hvad har gjort dig rigtig glad i dag? Det kan I tænke lidt over, også måske mens I hører sangen om Hannibal, som kommer lige efter. Og hvis man har bogen derhjemme, så kan man faktisk se tekst og noder her bagerst i bogen om Hein Hannibal. Og var der nogen, der fik prøvet labyrinten i går? Ellers så kan I skynde jer hjem og prøve det nu. Vi håber, I har nydt denne her historie, og vi glæder os til snart at se jer igen. Nu kommer der snart en historie om Vera, som vi mødte i bogen her. Kan I have det rigtig godt, og tak fordi I fulgte med. Hej hej! Hannibal, den hjælpsomme hej. Hannibal, siger aldrig nej. Han er kommet for at hjælpe dig. Hannibal, den hjælpsomme hej. Han vil gerne være din ven, uanset hvor vi svømmer hen. Vil så gerne have venner, bliver dem han ikke kender. Thank you.
Hannibal siger aldrig nej. Vidste du, at han kan svømme rundt i det mørke vand? For du må ikke glemme hans fantastiske lugtesans. Hannibal, den hjælpsomme hej. Hannibal siger aldrig nej. Hannibal, du var ensom en gang, indtil du fik vist din hjælpsomhed. Hannibal, bliv ved at være hjælpsom, som du altid er. Hannibal, den hjælpsomme hej. Hannibal siger aldrig nej. Han er kommet og siger hej. Hannibal, den hjælpsomme hej.